Aloy. Oj. Okay, hvad er den på i dag, du? Ja. Det er det der i hvert fald. Hvilken style har du? Altså... Du har den samme style som mig. Okay, skide godt. Ej, for helvede. Med mig er den helt i synk. Okay, hvad er du? Altså, lysår bagud. Okay, mig var den med. Nå, mærkeligt. Men du ser challenges. Hvad tænker du af challenges der? Jeg havde ingen idé. Okay. Jeg havde på, at du ville have opfundet en dyb tallerken i mellemtiden. Nej, den eneste er sådan rigtig, men den er no-go for min vedkommende. Det er sådan Skinners hand settings, fordi det er ligesom at starte forfra på en eller anden måde. Ja, yeah, det fungerer ikke rigtig med det her skidebase. Nej, det gør det nemlig ikke. For min pickaxe bugt. Okay, hvordan ser min pickaxe ud af dig? Helt normalt. Helt normalt? Med mig, der har jeg den der, altså den normale candy cane, men den har det der grønne skær fra minty ting, så den blanding af de to. Det er sgu ninja landing. Ja, det er det. Det bliver også overhovedet ikke lazy, men... Nej. Altså, vi lander lazy, gør vi? Nej, man skal jo lande på zipline, det er jo det, der er ideen ved det. Sådan er jeg på ziplinen lige heroppe, og så tager jeg en kist. Wait, man kommer ikke rigtig hurtigt ned af det, synes jeg. Nå, jeg tænkte, det er mere sådan smart at komme op med ting. Hvis man er her, og man skal op i lazy for eksempel, så er det meget hurtigere, end at skal tage løbe rundt om. Okay, hvad er det for en bug, du har set? Ja, sådan her. Sådan her. Let me show you. Okay. Kigger du? Oj. Ja. Okay, jeg så en, hvor man kunne lande tidligere. Nå, okay. Hvis man kan gøre det fra busken af. Man kan gøre det fra busken af. What? Okay, det er sneaky. Så liner man den direkte op. Og der, ja. Jeg tror også, man kan kigge lige ned og sådan noget. Det kan måske ikke alle steder. Nå, ja, det er nemmere at kigge op. Okay. Kan vi så lige skjule den lidt mere? Vi gør lige... Sådan der. Ja. Nå, du kan også bare... Okay, det er den længe. Det kan man også. Eller sådan her. Ja. Yeah. Det er smart. Ja. Han sniper jeg tilbage. Måske sniper. Altså, så skal han fandme kravle langt i hvert fald. Okay, skal vi... skal vi lade ham komme op, så kommer de vel efter. Jeg ved ikke, om de pusher ham. De bliver skudt af nogle andre også, tror jeg. Jeg går ned, jeg kan få ham hernede så. Jamen jeg vil gerne have, at de spotter sådan, så de først ser, vi er her. Han er PG efter mig! Han er PG efter mig! Nej, ikke i busken, kønne! Jamen det gjorde han. Så kom ned til os. Er busken død? Ja, det. What the fuck, kønne! Jamen jeg skulle ikke lige regne med, hvad det er, jeg ikke set ham. Kom herned, drenge. Det vil jeg gerne. Hvor kan man gøre det igen? Bills. Kan man det? Nej, den står der lige kort i teksten. Jo. Okay. Hex. Hvor sidder en boks, og så... Okay, what the fuck? Ej, vi skal da snakke med ham der, det er godt. Han læser. Jeg kan følge ikke bygge. Shit. Okay. Jeg siger, han er på controller, men han er på controller. Det er det, tror du rigtigt. Kan jeg nå at bygge ud her og komme ned i vandet? Jeg er død. Holy shit, okay. rolig. Der kunne godt have været busk lige her, kunne det? Det er rigtigt, det kunne der faktisk. Ej, jeg har så ikke lige set ham, at han så mig. Det var lidt... Okay, det var heldigt. Du havde ikke sat cones, vel? Papyr. Nej, du smadrer busken, kunne. What? Okay, så man smadrer umiddelbart bare alt omkring sig. Men jeg synes ikke, jeg smadrede den boks, dengang jeg gik sådan, var sad i en boks dernede før. Jo, det gjorde du også. Gør det? Okay. Alright. Man skal ikke noget med at teste, køn. Nej, okay. Jamen, det er jo ikke, det er jo ikke nemmere at vide. En gang, kønner! Ja, undskyld, det er jo ikke nemmere at vide. Men du er for tung til at være ninja, tror jeg. Ja, tror jeg også. Den er lidt svær, når der kommer loft på, så driller den lidt. Okay, så nu har jeg bare lavet et floor, så kan jeg åbne op og gøre det. Jeg kunne også igen før, jeg ved ikke lige, hvad jeg gjorde der. Nej, er der andre ziplines inde? Nej. Jeg går.
Satans, vi fangede som en indier. Okay, jeg tror, vi skal bait Funker hen først. Det tror jeg også. Noget. Nej. Han er nuked igen. Nice. Ja, han er nu. Jeg har ham den grimme fodboldskin fra lobbyen. So ugly. Fucking lobby. En lille pistol. Altså, jeg føler næsten, det er 50% chance for at få sådan en. Jeg ved ikke, om der er en blå kiste op. Okay. Oh. Au. Ja, yeah, ja, yeah. Jeg har en lige her. Okay. Et spot. Så kom, drenge. Ja. De er så pænge, jeg ser, de to her. Mage, det her er jo ingen, der er match til det her. Jeg skal jo lige herover. Ja, kom her. Jeg skal jo lige herover. En ramme 4-4. Okay. Okay. Må ikke de bare tænker, at de skal bort. Oh my god, kunne de lade være med at læse mig så meget? Og det er simpelthen the biggest knife fight. Der kommer nogen fra sløb i os. Okay. Ja, jeg er død. Jeg kan ikke nok komme over til zipline. Ej, han er så sneaky. Så hopper han ned hovedet på ham. Okay, godt. Gør det! Han er ramt. Ja, vi fik verdens altså mindste pump. Åh, oh, er det selvfølgelig 30. Vi kan booste os. Han har en god pump, ham der. Han er meget god. Altså, jeg er bare blevet laset i dag. En headshotet. Du vil gerne herovre. Ja, du vil gerne herovre. Nej, han sidder bare på pikken. Jeg synes, du headshotter ham. Ah, the way. Det er kun for 44 jo. Altså. Så er det heller ikke værre. Tror du, vi skal prøve at gå op nu, og så hoppe ind i hovedet på ham? Det kan vi godt. Okay, klar. 3, 2, 1, go. Og så ned bag ham. Han bliver ramt. Nej, han er ude at bygge. Kom her. Sådan da. Han er ramt. Han er nok. Hans ven er her. Ja, han er nede. Ja. Han nåede fandme ud. Hop. Det er mig. Ja, det fandt jeg ud af. Han er ramt, han er skaldet. Han har 1 HP, eller 30 HP. Han død. Nice. Det var jo en succes. Ja, det virkede ikke dårligt. Det gør det. Jeg har så ikke flere rockets nu, så jeg smider den for en sniper. Han spikker mig stadig ham den ene. Kan han lige få dansen der? Det er sådan meget. Jeg kan meget godt lide den melodi der faktisk. Det er jo samme strategi som os, bare uden zipline. Der er en zipline vi ikke har set. Ja, men han er usynlig. Han er her. Okay. Hvad er han? Okay, han er der. Ej, det var dig. Okay, nice. Han er skaldet. RPG! Han er død. ja. Der røg jeg langt ned. Jo tak, jo tak. Det er en ramme 105. Marshmallow. Big snipe. Kan du lade være med at stå på at stoppe med? Ja, han rører lidt. Kom herned. Okay. Au. Ja, det er faktisk lidt heldigt. Han død. Jeg blev... Nå, er du en marshmallow, jeg nok i stormen. Okay. Han sniper. Okay. Det er en, der ikke noget skulder. Det var dag. I got him. Lad os se, hvad han får den ind. Han er... Han er oppe på broen. Ja. Han er sniped. Veldig nice. 3 fryser og 3 sløfisk. Big luck. Ja. Jeg er skaldet med den. Maiden har 1 HP. Han nok. Om den anden... Han vil ikke blive ramt. Han har ikke noget skjold. Først lige om her. Vil du se, det er min RPG, den bliver rigtig sjovt. Nå, han også havde en. Han har ikke noget skjold igen. Han er dead. Vel nice. Åh, så den. Ja, den ene har lidt tilbage igen. Jeg tror bare, de vil til at holde os ud lige med. Ja, de ser sådan kommer not cool. Ja. Okay. Oh my. Oh, ja. Yeah. Ah, det er hyggeligt.
Kunne I laser mig lidt mere eventuelt? En er begivet. Åh, han won. Oh my god. Ja, okay. Hvordan fanden fik han mig derfra så lang afstand? Nå, okay. Nu ser jeg allerede ved 4 kills, hvor meget den der... Ja, bandana ting der, den var... Det er sgu langt satan. Den er vokset. Hvad fanden hedder det? Det hedder ikke bandana, gør det? Bandana? Er det ikke sådan mere sådan en... Der går over hovedet også? Headband. Headband, ja det går jo det, det er nok det, det hedder. Jo. Jeg tror jeg det er. Ej, jeg starter bare. Big AK! Oi! Come on, mate! Han har sikkert masser af healing endnu, men... Ja, han er det som muligt. Nice! Jeg troede, det var shotgun-skud, for du fyrte et skud. Overvist om jeg havde min shotgun fremme, det havde jeg bare ikke. Clean headshot. Så vinder med. Altså, der var en chance for, at din shotgun har skadet mindre end 38. Åh, det ved man. Det virker godt i weeping, især når vi har troet. Ja, yeah, true. Vi skal også lige prøve dirty. Prøve craggy. Ja, dirty. Dirty, ja, selvfølgelig. Det kommer lidt an på, sådan, om din boost er til det, fordi... Weeping kommer folk forbi. Det gør det ikke ved dirty, medmindre zonen er der. Ja, yeah, vi får nok ikke dem her over. Nej, 34 sekunder. Ja. Yeah. Ja. Ja, det er big miss. Nå, så tager vi bare simpelthen ind i zonen. Er det i hovedet ind? Ja, det er det faktisk. Okay. Altså, jeg føler, at man nemmere kan se igen bush nu, fordi jeg bliver laser hver gang. Som vi virkelig laser. Pusher begge to dig. Ja, fordi han laser med ham der. And, ja. Jeg tror man kan nemmere se igennem buske. Jeg har bare ikke lagt mærke til det, fordi de laser mig hver eneste gang. Hver eneste gang. Jeg vælger at lave det man kalder en strategisk lavlanding. Jamen så har du set min strategiske lavlanding. Okay, well. Så, ja. Der kommer en båd. Don't do it. Han er vel lige mig. Han kommer. Hvor blev han af? Oh, fuck. Han skaller mig. Ah! Oh, shit. Jamen, det der med, at jeg bliver skaldet i dag, det... det fortsætter at gøre det. Ja, no, helt op. Wait. Are you back to... Okay, det vidste jeg så ikke. Stadig ikke nogen dirty bush. Den gider også ikke. Hvad skal sige? De kan ikke komme, hvis du snakker så grimt til dem. Kom her, de små svine, få nogle bank. Jeg tror ikke, de gider. Jeg tror ikke, hvis du står og komplementerer dem, så gider de ikke komme. Jeg tænker, okay, ham der. Ham er der noget dumt, sgu. Ja, okay. Hvis der er nogen, der trash-talker, der kønner, har du så ikke lyst til at nakke dem? Jeg er et godt menneske, Saki. Ja. Okay, så er der ingen Fortnite, der siger, Kønnet! Du! Oh. Ja, så vil jeg også gerne nakke dem. Så har du lyst til lige... Ej, det er rigtigt. Bandage godt med, så når du har snipet dem, så kan jeg være ham den gode, der healer dem. Du kan ikke heale modstanderne. Nå, nej, det er rigtigt. Det glemmer jeg altid, at man ikke kan. Kom igen, Gandhi, ikke? Jeg tror ikke, vi skal skyde på ham. Jeg tror bare, vi skal sådan lave larm den her vej, sådan, så tror han kan komme third party. Ja, yeah, true. Jeg tror ikke, at han er... Der er no way, der kommer til at være... Eller ikke kommer til at være simpelthen til med den zone her, ellers. Nej, det er rigtig nok. Oh shit. Det ramte ikke. Kom igen, mate. We gotta go for. Springer en båd egentlig i stykker, når den... Eller sker der, når den mister sit liv? Hvad er det ude at sige? Nej, jeg tror heller ikke. Der er stadig build fight. Hvor vi skal snige os. Ja. Den sprang, men den skadede ikke. Okay.
Åh, oh, fuck, der er også en. Okay, der er nogen over vest os. Selvfølgelig. Yep. Der er sådan nogle næser, jeg ved ikke, om det rammer det der. Det gør det. Ramt den en, 100. Han døde. Okay. Han er førstet en. Åh, hvordan er det en? Åbenbart. Nej, det var ikke mig. Nå, det kan godt være ham, den anden fik. Ham, den anden ramte på sig. Det er lidt ægget at være hernede. Ja. Du skal rykke dig med, ellers dør du. Han døde i storm, ham der. Ham den anden over på den anden side af laser. Okay. Han pusher dig. Edit, bitch. Jeg blev sniper de andre. Selvfølgelig, jeg bliver laseret, uanset hvad jeg gør i dag. Det er forfærdeligt. Jamen, jeg ikke. Ikke rart at være kønne i dag. Kan du være der, hvor jeg kan fulde dig? De kommer. Over der, over der. Det var lidt late call. Jeg har slet ikke set ham. Jeg kiggede ned. Jeg var lidt små irriteret, så jeg kiggede ned mit tastatur. Fuck, den lorte boostede det hele. Når du råd, når du lige, okay. Oh my god. Det er den samme bus som før. Så tager det solnemme, så jeg kan lige afkøre dem min shotgun. Okay. Oh my god, du headshot snap. Se, det er faktisk pænt uheldigt. Okay, der lige så kommer ud. Okay, jeg har spist den sidste flopper. Yes, yes. Jeg tog mig op på huset, på det andet hus. Ja, der nice. Jeg skal ikke lov til at reload den der. Det går ned længe. Ja, yep. Han er død. Så tager jeg lige hans FG. Han er skaldet igen, Omega. Han nåede selv floor, oh my god. Så det er selvfølgelig pisse ham nu heldet. Da jeg spillede faktisk ikke helt præcis, der stod jeg død af en cone, jeg døde faktisk af et floor, så kom igen. Åh, lad os nu lade være med at få den samme bus, 4000 games i drejret. Vi bliver nødt til at tage laser, jeg kan ikke klare weeping længere. Okay. Han laserede den anden. Åh, han er, oj, den anden er indenokt. Han blev fucking laseret. Han er ude på mig. Jeg holder væggen. Jeg skal tættere på. En oppe. Okay, den anden han Han tog min væg. Han har forstået ingenting af mere. Han har skaldet den ingen. Han kendte jeg fik trækket. Han død. Han var rigtig, rigtig, rigtig forvirret. Okay, her får jeg headshotten igen. Jeg er ikke tilfreds. Okay. Han er død. Han skulle bare ind i min boks. Han er ingen af dem, jeg havde trappet af. Han skulle bare ind. Så en... Der. Oh my god, der er en. Okay. Ja, det var ham. Okay. Lidt late. Okay. Ja, jeg bliver også... Oh my god. Kan de ramme mig herfra? Så ikke de kan. Ja. Det kunne jeg ikke høre den RPG, da jeg kunne høre den prang. Oh my god. Mate. Mate. Herover. Ja, kom herover. Kom her, jeg står herover. Kom så. Kom så herover. Nej, du skal ikke loot. Mate. Kom så. Hvor er han henne? Oh my god. Den skal gå og fiske. Jeg har ikke nogen ære til sådan. Ding! Kom så, herover. Ja. Hvor er der en ære? Men det er lige for sent nu. Det var ikke en ære. Det var en ære. Hvad laver jeg? Der. Ære. Kan jeg lukke dem herover? Jeg ved det heller ikke. Der er ikke nogen inden her, jo. Hej, kom herned. Hej, mate. Hej. Skal jeg se, hvor er zipline den her?
Jeg kigger herned, kom så. Jeg lige stå lige over den. Nej, okay. Nope. Jeg ved stadig ikke, om man kan sådan se nemmere gennem buske. Det føler jeg, det man kan. Fordi... Man skal ved med, at jeg bliver laser lige om lidt. Ellers så kan jeg ikke ramme skid. Skide godt. Hallo, det er teaming, det er det, jeg synes jeg. Ja, så må I lade være. Er de sammen? Næsten samme skin for, okay. Er der pis sammen forvirrende? Wait, der er flere? Okay. Det er okay. Jeg tror, det var dem alle. Vi lader som om vi kan se ham der og se om han Thank you. Der er sgu da en her også, derfor. Oh fuck, hvad f... Mate! Jeg burde måske have brugt min SMG. Men... Okay. Det er langt ned, det der. Yep. Ja, så skal du herover. Kom her. Det er der, jeg lægger en zipline her. Du er dygtig. Ja, du er dygtig. Se, det var lidt dumt af mig, det der. Og hvad kan man lære af det? Ja. Jeg er det, man kalder en bot til det her spil. Ej, det var dårligt. Jeg skulle måske bare spille den personen. Jeg havde også en masse floppers, og... Ja. Men dagen, jeg tager kloge beslutninger i det her spil, det er i hvert fald ikke i dag, og det er nok heller ikke foreløbig. Jeg har det med at... spille det som en bot. Ej, det var et udmærket game. Jeg fucker lidt op til sidst. Det gør jeg altid. Sådan er det. Jeg tænker stadigvæk, selvom det ikke var optimalt angående alt det der med ziplines og så videre, så tror jeg, at vi slutter der. Fordi jeg kan mærke, lige nu der er klokken 3 om natten. Det er sent. Jeg overgår ikke lige spille mere lige nu. Jeg skal sgu i seng, jeg skal slappe lidt af. Det er jo lige slut på et win, for jeg kunne have fået et win, hvis jeg ikke lige var en bot. Jeg er stadig dansk. Jeg er stadig lidt i tvivl om situationen der, fordi nu opgraderede jeg til en guld AK, for jeg tænkte, den er ny og sådan ting. Men jeg tror bare, at i den situation der, der havde en skar altså været bedre, så tror jeg også, at jeg havde ramt ham lidt mere. Fordi den skyder ikke så hurtigt en AK. Men I don't know. Hvad kan I egentlig bedst lide, hvis I stadig ser med? Det er ikke sikkert, I gør det. Kan I bedst lide AK eller SCAR? Eller AUG? Jeg kan faktisk meget godt lide AUG. Jeg havde normal burst, men AUG af en eller anden grund, den læser bare meget mere. Den kan også meget godt lide. Så det er sådan lidt svært at sige. Umiddelbart tror jeg, at SCAR er min yndlings, fordi den er sådan overall god. Og så de andre, de sådan bedre lidt andre situationer. Ja. Ja, I don't know. Men i hvert fald, hvis jeg kunne lide den video, så må jeg gerne smide en like. Og ja... Eventuelt skriver det i kommentarfeltet, at jeg er en überbot, fordi det må jeg også skrive, fordi det er jeg faktisk. Det har jeg det godt med. Jeg kan godt lide at være noob. Det er hyggeligt, og det er sjovt. Så skal man ikke tryhard så meget. Men ja, jeg vil ikke med at snakke, jeg skal bare stoppe her og sige farvel og have det godt. Og vi ses næste gang til en ny video. Ja. Hej hej.